Hvis den grønne PC'er vil snakke med den blå PC'er, ikke? Ja. Så selvom han op til en LAT 3-switch her, sådan set, eftersom han sidder i den anden, han sidder i den grønne VF, ja. Så har han som været til, hvad er den grønne VF for noget? Det var, ja, det var en helt anden. Jeg lavede en bruger. En til, ja. Jeg lavede en VF mere. Det ja. Kunne være en administrativ bruger, det kunne være lige nettet. Ja. Ja, det var ikke fandt, de for. Og det vil sige, at så skal han det også lige have en grøn. Ja. En grøn router her. Det virker som om, du står og sidder og tilbeder det. Gør du det? Det er nemmere at tegne, når du står og sidder. Du er totalt... Du er ikke, og de her, ham her... De er det her er jo stadigvæk som sådan. Det er en logisk link, ikke? Det er en trunk. Ja. Som indeholder en masse både den grønne, ikke? Og, ja. Og så ser vi den blå og den røde, og så nogle andre. Måske indeholder den i virkeligheden ikke engang den røde, fordi den røde er server ved F. Så den eksisterer nok ikke engang herovre. Men den her trunk skal i hvert fald tillade. Den skal tillade hvilken, der tilhører den grønne. Du tænker på, at det er ikke et vildling nu er det en VF. Ja. Inde i den der kan der godt være flere vildlings. Ja, det ja. Der kan være flere vildlings her, ja. Men hvis de er forskellige VF, så skal de op forbi. Den her firewall. Kåren. Så ham her op, han skal snakke med AC'en. Ja. Ham her skal op, bum, forbi firewallen for at komme over i den blå VF og tilbage. Hvis han skal snakke med den. Ja. Typisk vil de alle sammen skulle snakke med. Ja, hvis ikke skal videre. Ja. Og det vil sige, at den her link herover er jo også en trunk. Jo. Det går. Muligvis eksisterer der mere. Det kan godt være, at det er en trunk, som kun indeholder den røde VF. Altså det er en transit trunk, som indeholder den røde VF, men den røde VF kan jo godt være, at der kan være serverbilen 17, 18, 19, 20, 22 og så videre. Hvorfor har de ikke lavet det til hvad træ, som jeg gjorde på Backup? Altså for at ændre... Er det en... Ja, men det er det også jo. Pointen er, at den der link, at både ligesom en transitlink, den er en grøn transitlink i det grønne VF. Ja. Men hvis nu jeg havde en brun farve eller en brun farve, så er det også er der også en gul VF, hvor den på LAT 2 snakker med alle dem her. Og det er derfor, at når vi skriver show til Big Neighbors, så ser vi alle. Altså, det er jo ikke en VF så, vel? Nej, det behøver den jo ikke engang. Det kan det ikke være, for det skal du sige show til. Det er jo ikke en VF. Så kan du ikke se det direkte fra show til Big Neighbors, så skal du ind i VF og sige show til Big Neighbors. Så det må være rigtigt. Skal man det? Er du sikker på det? Ja. Det er jeg ikke sikker på. Det står mig lige nu, at CDP er jo sådan en... CDP er bare en kommando, hvor at du sender en pakke ud på en link, og så ser du, hvad der for. Så anden ende sender også en pakke ud. Kører CDP ikke altid i VLAN 1? Jo, er det ikke det, det gør. Og derfor kan du ikke slette den. Og du kan godt slette den for bruger, men du kan ikke slette den for... CDP'en eksisterer... VLAN 1 eksisterer jo i en eller anden VF. Og i mine formodentlig har de gjort det, som jeg husker det. Hvorfor er det ikke globalt? Nu tænker jeg LAT 3, men hvorfor skal det ikke globalt? Jeg er næsten ikke sikker på, at VLAN 1 eksisterer i den VF, de kaldte for ADN, for admin. Ja. Og det vil sige, at admin-VF'en, det er bare sådan en management-ting, kan du sige. Men er du sikker på, at den er VF? Hvis den skal køre VLAN 1, at den, for at kunne se LAT 2, den skal være VF? Ja, det er jo lige meget. Alt skal jo ikke nødvendigvis være i VF, vel? Altså, når CDU'en på ham heroppe, han siger, at jeg skal generelt se en CDP-pakke, der skal ud af den her fysiske link, der hedder give 10 gigabit something, så skal den jo sende pakken afsted, og enten skal den sende den uden en vildning tag, eller også skal den, altså sådan du ved, ikke? Ja. Der var det der gammeldags native billing og alt det der pisse, ikke? Det er ikke gammeldags, det har han stadig. Men altså, hvis man sender en pakke, så er det, lad os nu sige, at han sender den uden en tag på den her trunk. Ja, det gør det. Så kommer pakken frem til den her knudepunkt, synes jeg, han modtager pakken og siger, wow, der er ikke nogen tag på, hvad fanden så? Den skal i native billing, og det er typisk billing i det, ikke? Og det vil sige, at han modtager pakken i VLAN 1, så jeg tror, at det der CDP kører i VLAN 1. Jeg er ret sikker på, at det der VLAN 1, det eksisterer i den VRF, som der hedder ADM. Okay, det må vi lige finde ud af. Ja, og det, men jeg kan godt se, at jeg er nødt til at sætte